Hej. Vi har fået nyt køkken for 2 år siden, og i den forbindelse vil vi gerne have en sæbedispenser. Så vi fik monteret en fast sæbedispenser i vores vask, i stedet for denne her trofaste Svend, som vi har brugt i 10 år. Så havde vi jo håbet, at en fastmonteret sæbedispenser også kunne holde i 10 år. Men ja, inden for et år måtte vi bare konstatere, at den virkede ikke. Den kunne ikke springe op igen, når vi havde trykket på den. Så vi klagede til det firma, vi har købt den hos, og så fik vi en ny. Made in China, så kan vi jo se, hvad vi forventer. Inden for et år, så virker den ikke igen, og vi klagede igen. Denne gang fik vi en ny pergolance med besked om, at vi skulle huske at skylle, hver gang vi skiftede sæbe. Så nu har vi 3 pumper, og nu skyller vi, og skyller, og skyller, og skyller, og skyller, og skyller. Ikke fordi det har gjort den helt store forskel at skylle. Vi kan stadigvæk ikke få pumpen til at springe op igen. Så blev jeg sur. Så går jeg i det mode, hvor der skal ske et eller andet. Så jeg vælger simpelthen at skille en pumpe ad. Jeg har jo 3 at tage af, så jeg skiller den bare ad. Og jeg skal simpelthen have den skilt ad her ved de 2 små modhager her. Så først så piller jeg metal. Overdelen af, det er ingen problem. Desværre det kommer nu, hvor man skal have den åbnet ved overdelen og underdelen, og man skal have de 2 modhager ud. Så der skal simpelthen lige vrikke så hårdt, at man kan få en skruetrækker ind, så man kan få den åbnet. Sådan der. Nu er den faktisk åben. Man skal lige passe på. Inde i pumpen er der 2 små kugler, og dem skal man passe på, at de ikke falder ned i vasken, fordi hvis de ryger i kloakken, så er de væk, og så kan man ikke pumpe. Den anden, den sidder her. Ud med den. Pas godt på den. Ja. Vi er nu nået ind til selve pumpens indre, og inde i pumpen, der sidder denne her lille gummipakning. Den er udformet som 2 O-ringe, men de er sådan fast støbt, så man kan ikke bare skifte en O-ring. Jeg har nu prøvet at vaske den, efter at have pumpet vand igennem. Nu har jeg vasket den og tørret den. Og man vil så se her, at man kan stadigvæk faktisk, selvom den er tør og vasket, samle et stykke papir op med den. Det virker som om, at gummiet simpelthen mere eller mindre bliver opløst med tiden. Her kan man faktisk høre, hvor klistret den er, når man rører ved den. Jeg prøver at køre den op og ned et par gange i hylstret her, og kan simpelthen mærke, at friktionen er voldsom. Det er jo klart, at fjeden ikke kan trykke den op igen med den friktion. Så jeg vælger at tage af højden på de 2 O-ringe, der sidder her. Jeg sætter simpelthen pakningen på et 10 mm bord, og så fræser jeg højden af på et stykke sandpapir. Og jeg kan lige sige, at efter jeg gjorde det 1 gang, har jeg faktisk efterfølgende skilt den af og taget endnu mere af. Man kan næsten fjerne de der O-ringe fuldstændig, og så virker pumpen stadigvæk fint. Men i første forsøg tog jeg så meget af, som jeg turde. Samler pumpen igen. Kuglerne tilbage. Pas godt på, at de ikke bliver væk. Ned med kuglerne. Og den tykke ende af fjederen skal være nedad. Og så skal man lige have klikket de 2 modhager på plads i de 2 huller her. Bare tryk dem sammen. Sådan der. Og vi prøver lige at se, om den virker. Den kan i hvert fald hoppe op igen. Og efter et par tryk, så kommer sæben, og pumpen hopper op. Som sagt har jeg jo efterfølgende givet den yderligere en omgang på pakningen, så den i dag faktisk kører, som vi ser her. Så håber man kan bruge mit tips
Det er i hvert fald en god måde at spare en pumpe.